Hej, mit navn er Malte. Jeg kommer fra Maltes Marketing. Hvis du har brug for hjælp til din online markedsføring og især remarketing, så gå ind på maltesmarketing.dk og læs mere om, hvad jeg kan hjælpe med. Jeg havde en super fed rådgiverdag i går, hvor jeg fik lov at hjælpe forskellige iværksættere med at kigge lidt nærmere på deres salgsmateriale og deres markedsføring. Og noget, der gik igen, hvor alle dem, og faktisk også for langt de fleste kunder, jeg får, det er, at alle begår den samme, hvad skal vi sige, fejl, eller i hvert fald ting, som man nemt kan lave om, for at ens markedsføring bliver bedre, og for at man nemmere kan få forklaret sine kunder, hvad det egentlig er, man tilbyder. Og den fejl, det er, at de fleste får simpelthen ikke forklaret, for det første, hvad det er, de sælger, og det andet, det er, at de får ikke forklaret, hvorfor at de er anderledes. Det vil næsten altid være indlysende for dem selv, når jeg spørger dem, jamen, hvorfor skal man handle med jer, så er det enten fordi, at de er bedre eller billigere, eller har en meget mere komplet ydelse, eller tilbyder noget, som de andre ikke gør. Men det er simpelthen ikke altid, at det er kommunikeret ud på hjemmesiden. Jeg talte både med en mental træner og nogen, som arbejder med at hjælpe andre med at forbedre deres energiforbrug, eller har der sagt formindste i deres bolig. Og fælles for dem begge var, at teksterne på deres hjemmeside generelt var alt for brede, og prøvede at omfavne alt, hvad de kunne på én gang, i stedet for at forklare den enkelte ydelse. Når vi prøver at sælge på nettet, så handler det i første omgang om at forklare, hvad det er, vi laver. Det næste, det er at få modtager til at forstå, at det passer til dem. Det skal det selvfølgelig gøre, ikke? Og det tredje, det er selvfølgelig at sælge bedst muligt, ikke? Men vi er simpelthen nødt til at blive bedre til at forklare, hvad det er, vi laver, og hvorfor vi er anderledes. Og måden, man kunne gøre det på, det er simpelthen ved at spørge sig selv, jamen, hvad gør jeg? Hvad er det, vi tilbyder? Jamen, vi tilbyder at lave den og den og den ting for dig. Okay, hvem er det, vi sælger til? Jamen, vi arbejder primært med de og de type kunder, hvor vi kan gøre den og den forskel. Og i sidste omgang, jamen, så skal vi faktisk have det med, jamen, hvorfor er vi anderledes? Jamen, grunden til, at du skal handle hos os, det kunne være, for eksempel hvis Maltes Marketing, der slår jeg mig lidt på, at det er den personlige kontakt, og det er mig, der sidder og laver al markedsføringen, og det er mig, der er i dialog med kunden, så der er sådan en en-til-en kontakt og forståelse om, hvad det er, de arbejder med, sådan så der bliver holdt i hånd hele vejen rundt om i processen, så der, man ved ligesom, hvad det er, man får, og hvad det er, der kommer ud i den anden ende. Hvis du i din virksomhed tænker, jamen, jeg synes simpelthen ikke, mine salgssider, de performer godt nok, så prøv at gå ind og lad som om, at du er en kunde, som er i markedet for det her produkt. Og så prøv at læse din hjemmeside. Forestil dig, at du nærmest ikke ved noget som helst om det andet, end at du tror, du har brug for noget i den retning. Og så se, jamen, får vi svaret på de elementære spørgsmål. Hvad er det, I tilbyder? Hvorfor skal vi købe det af jer? Hvad indeholder det? Hvilke fordele er der ved at købe det her? Hvis det er noget, som er nemt at prissætte, jamen, så hvad koster det? De fleste private forbrugere vil for eksempel rigtig gerne have en fast pris. De vil sjældent bare have en timepris, og så kan de selv gætte på, hvor lang tid det kommer til at tage. Hvis ikke din virksomhed er verdensmestre i at lave tilbud og lave salg og forklare kunden, hvad det skal koste og hvor meget, jamen så brug jeres hjemmeside og jeres markedsføring til at fortælle, hvad det faktisk koster, sådan så at de kunder, der kontakter jer, ved, hvad det koster og ved, hvad det er, de kan forvente. Jo nemmere I gør det for kunden, jamen jo nemmere er det jo også at købe af jer. Og det er altså noget, vi ser igen og igen og igen og igen. Både med helt nystartede virksomheder, men lige så meget med meget etablerede virksomheder, som siger, jamen, vi har jo kunder. Ja, men det kan være, I kun sælger til en femtedel af dem, hvad I kunne, fordi resten af dem måske ikke ved nok om jeres produkter, ikke er kloge nok. Fordi I vil altid være eksperterne på det, I sælger. Det er derfor, I kan tilbyde det frem for kunden selv, han gør det. Så prøv at se, om I ikke, ja, man skal ikke lave teksten dum eller nedladende, men man skal i hvert fald have fået forklaret på et sprog til dem, som ikke er super nørder og ikke ved alt om det her. Jamen, hvad er det, vi gør? Hvad er det, jeg kan hjælpe med? Fordi så har man en chance som kunde for at sige, hey, det passer jo på mig. Og den næste ting, det er jo faktisk, at jeg tror, at mange virksomheder, de vil gerne være så brede som muligt og simpelthen sælge til så mange, de overhovedet kan, hvor det vil være mere effektivt og egentlig mere indbringende og indtjenende, hvis man turer at sige, jamen det er de her kunder, vi er gode til. Altså det er den her aldersgruppe, eller den her type af virksomheder, eller det er de her mænd, eller de her kvinder, eller det er dem, der interesserer for det her, eller
har den her type uddannelse, eller i hvert fald man finder ud af, hvad er arketypen på min absolut bedste kunde. Og så skrive alt markedsføringsmateriale, som om, at det er den kunde, der sidder og kigger på det. Så vil man ofte kunne få noget meget mere engagerende tekst, og skabe det, som i virkeligheden er det allersværeste hen over internettet, nemlig tillid. Tillid til, at at I kan løse opgaven, og at I ligner nogle eksperter, og tillid til, at folk kan stole på jer, at I kommer og leverer et stykke arbejde, og tillid til, at prisen den er fair. Også selvom I ikke er de billigste på markedet. Eller at hvis I er de billigste, at I faktisk også leverer den ydelse, som de har brug for. Så tillid, bedre forklare, hvad det er, man laver, og hvorfor man skal vælge dig eller din virksomhed. Det er altså noget, der virkelig kan hjælpe i forhold til online markedsføring. Og så er det meget nemmere, når man sætter annoncer op og faktisk får dem til at performe. Fordi hvis det er de rigtige kunder, vi får der ind, og vi har det rigtige budskab at sende til dem, altså, så bliver det meget billigere at annoncere. Det hjælper ikke den gode gamle med at sige, at det kan godt være, at I har verdens bedste stykke kød, hvis du er slagter. Men det hjælper simpelthen ikke noget, hvis det er veganeren eller vegetaren, som du sælger annoncen til. Fordi uanset hvor god din tekst er, og hvor lækkert det er præsenteret, så er de ikke interesseret i at købe. Så vær villig til at frasortere de ikke bedste kunder, frem for og så at kunne hjælpe dem, som har allermest brug for det, og bliver allergladest for jeres produkt eller ydelse. Så er altså noget langt i sin online markedsføring. Det her det er noget af det, jeg blandt andet fortæller om i min e-bog. Så gå ind på gratisebog.dk, hvis du vil have 6 trin til, hvordan du kan gøre din online markedsføring bedre. Der er masser af indhold, det koster ikke noget, og det er bare at gå i krig med det. Og hvis du vil have noget hjælp til din online markedsføring, så er du selvfølgelig velkommen til at kontakte mig. Rigtig god dag.